Så jeg går lidt og overvejer at sælge min fantastiske hverdagsjakker her. Så ja, som I kan se, så er den pisse pæn. Den står mig godt og vel 10.000 kroner. Jeg har kvitteringer for det meste af det. Næsten hele motor er blevet skiftet for små 1000 km siden. Udstødning og variator er blevet skiftet for, hvad fanden er det, 4 dage siden. Der er et fint anlæg i, spiller pisse godt. Den er sort og hvid, som I kan se. Der er nogle små orange ting som den der, og så er der kickstarter-pedal heromme. Men kickstarter-pedal, det kan man sgu altid fikse, ellers kan jeg gøre det. Og så har jeg bremse, væske, dæksel ting, der holder i hvid her, følger med. Jeg har bare ikke haft overskud til at sætte den på. Den starter første gang på kick og elstart. Shit. Skal jeg lige se. Det var kickstart. Lad os prøve elstart. Fantastisk. Så ja. Mindste pris ligger på 8.000. Og jeg går ikke under, medmindre I har noget vanvittigt fedt at tilbyde mig. Så ja. Kom med nogle bud.